Først bassin, hvor auktionshallen ligger på sydsiden. Det er det eneste bassin i dag, hvor der samtidig foregår fiskeri. Der holder rejfiskerne til. Og hvis der er fremmede kutter ind og lande med krabber eller rejer eller whatever, der bliver næsten ikke landet konsumfisk i Esbjerg i dag, udover rejer og nogle krabber ind imellem.